træls smag i tingene, hvor jeg kommer fra. Earl Grey, altid en favorit. Jeg ville sige Earl Grey, men jeg har sådan en rigtig træls lillebror, som er rigtig glad for te. Så jeg tror, jeg vil hellere have kaffe, ærligt talt. Spørgsmål nummer 2. Himlen eller helvede? Jeg vil nok sige, at himlen regner med den spilleverden. 2. Jeg ender nok i helvede uanset. Ja. Nummer 3. Italian Angel. Jeg vil nok også ende op i helvede. Men hvem ville vælge det? Ja. Sidste spørgsmål. Hvad er jeres mening om katte? De kan være meget kære, når de holder sig på afstand af mig. 2. Hun er mere loyal. Katte vil være bedre selskab end andre ting i huset. Jeg må nok være ærlig og sige, at det er klart 2.